Så kommer jeg og redder jer. Fordi der var lige noget uhyggeligt, ikke også? Og det var en fragtmand, og han larmede der helt vildt meget, han fragtmand. Det gjorde han da. Han larmede så meget, at vi blev helt bange alle sammen, ikke også? Ja, vi blev helt bange alle sammen. Ah, for søren. Blev lige lidt forskrækket. Gjorde jeg det? Jamen, han var virkelig også en, der larmede med. Kørte med sådan en, hvad hedder, sådan en palleløfter, kørte han med. Åh, det var lidt uhyggeligt. Ikke op? Og her der har vi prik, rød prik og blå dreng. Og her der har vi gul. Du har fået ny halsbånd på igen, fordi jeg tror nok, du render og taber dit halsbånd hele tiden. Jeg tror, du lidt måske lokker de andre til at tage det af. Er det det, der sker? Da de lige var blevet sat herind, ubehag, ja. Da de lige var blevet sat herind, der lå der nogle tykke ting, som de lige har ligget og tykket på i 10 minutter. Så det er dem, de lige leder efter. De kan ikke forstå, hvordan jeg har fjernet dem. Og jeg har fjernet dem, fordi at vi gerne vil se dem aktive, og ikke kun, mens de tykker. Ikke også? Jo. Og i dag er det en videre 28 grader udenfor. Så det var godt at komme lidt herind, hvor det var lidt køligere. Ikke også? Jo. Det var godt. Kom ikke lige herhen, ikke? Kom lige herind i billedet. Kom lige herind i billedet. Her har vi Rosa. Ja. Så det kan godt være, at det første hold, vi havde inde at filme, for vi startede for 2-3 timer siden, at de var lidt mere aktive. Det kommer også an på tidspunktet af dagen. De her valpe har altså været vågne flere timer i dag, og de har lige ligget og spist tykke ting. Ikke? Ja. Det var godt. Men vi har det varmt. Og sveder i os. Ja. Og det var prik og tryk på Rosa. Det kan være lidt svært at se forskel på Rosa og Pinks halsbånd. Det er lidt træls. Det skulle jeg have tænkt lidt på. Ikke også? Ja. Det var godt. Og så kan de være lidt påvirket nu her af, at de blev ret forskrækket før. På grund af... Okay, så giver hende sådan en lille tryk. Nok til, at de lærer at frasortere det. Ikke også? Pink, kommer du herover? Kommer du ikke lige herhenne? Så jeg skal lige give et ubehag i den ene ende, og lige løfte Pink herover. Så Pinks halsbånd og Rosas halsbånd ligner meget hinanden. Rosa er lidt mørkere, og det er hendes halsbånd også. Rosa er lidt mørkere, og det er hendes halsbånd også. Hvis du går opad, så trykker jeg lidt på dig og tager dig ned igen. Er det varmt sådan lidt oven på hinanden også? Er det det? Er det også varmt? Men jeg har kun to hænder. Kan jeg godt gøre sådan her? Så leger vi bare, jeg nu så dig, ikke? Åh, for søren. Åh, hvor er det dejligt. Er det irriterende? Bliver du ikke nusset? Hvad så hvis I alle sammen lå sådan der? Så kan jeg gøre sådan her. Kan man det? Kan man gøre sådan? Føler jeg så alle sammen, I får noget ud af det? Hej. Hej, Gullerich. Ja, det var godt. Hej alle sammen. Og blå. Ja, og blå. Det var godt. Jeg tror også, de kunne vinde på at slikke lidt ekstra på mig i dag, fordi jeg tror, jeg smager rigtig dejligt af salt, fordi jeg også sveder meget. Ikke også i dag? Sveder jeg meget. Ja. Ikke fødderne. Prøv lige her. Jeg ved godt, det er lidt svært, at man ikke må de der fødder der. Ubehag. Også selv med det ren kærlighed fra hendes side af. En gang til. Ubehag. Ja. Og ubehaget er altså, at jeg trykker med min hånd omkring hendes krop. Igen her, en lille ubehag dernede. Forhåbentlig nok til, at de fravælger sekundet. Men... det var der selv, der gjorde det. At de fravælger sekundet, men uden at blive bange for os. Ikke? Eller uden at blive bange generelt. Men bare, at de tænker, ah, det gider jeg ikke. Lidt ligesom en brombærbusk. Nej, jeg gider ikke røre ved brombærbusken, fordi den stikker. Så det lader jeg være med. Jeg nøjes med at røre ved selve bærene. Ikke også? Og mor er selve bærene. Man må gerne røre ved mor. Hvad lavede du? Det var dig selv, der gjorde det. Ja, det var dig selv, der møffede dig ind i hegnet. Og så blev du lidt forskrækket, fordi du lige sad lidt fast. Ja. Det var godt. Og det her, det er rød prik. Og det her, det er rosa. Kan vi se på, den er lidt mørkere. Nej, se, nu har jeg taget fejl. Jeg har rød prik herhenne. Så det her, det er pink. Ej, altså. Og nu kom gul. Og blå, han er stadigvæk ude at lede. Prøv lige at se. Har I set den her kæmpe tykke ting her? Den er her faktisk stadigvæk. Wow!
gang. Hav, wow, wow, wow. Er den ikke lækker? Hvad? Næh, hvor er den fin. Den er ikke helt så lækker som de andre, vel? Nej, de andre, de er jo bedre. Ikke også? Så det her, det er, jeg tror man normalt faktisk kalder det hovedhud. Så det er meget hårdt, og det kan holde i rigtig lang tid, og de sælges også i mindre stykker. Men de smager også ikke helt så godt som dem, de får som eftermiddagsnodder, som kan være sådan noget som strubekød. Nå, skal vi se, om de vil lege lidt? De leder igen efter de der tykke ting, ja, det kan jeg da også godt forstå. Men bring det her! Bring det her hen! Bring det her hen! Hvorfor sørger der? Hvorfor sørger der? Hvad er det for en? Hvad er det for en frækert? Hvorfor er det for en frækert? Hvor sørger der? Hvorfor er det for en frækert? I vil faktisk alle sammen gerne lege, men de bliver distraheret af, at de leder efter de der tykke ting. Jeg kan se det på dem. I kan se, at de går med næserne ned og leder og tænker, at jeg gider ikke lege med bamsen. Jeg vil hellere finde det der tykke ting. Jorden, så valpene ikke hopper. Ikke også? Jo, for de må ikke hoppe, mens de vokser. Det har jeres knogler ikke godt af. Det er for godt. Jeg siger ikke, de ikke må hoppe på hovedet, men de må ikke hoppe for meget. Hvad siger de? Hvad siger de? Hvad siger de? Det var godt. Det er også en her. Det var godt. Er I gode til det? Er I det? Er I gode til det? Ja, der er mange ting, man kan lade. Man kan godt lade med den der. Man kan godt lade med den her. Ja. Jo. Det var godt. Ja, det var godt. Hvad skal I? Hvad skal I? I kan komme herhen. Nej, jeg kan ikke huske, når du ligger der. Du skal sætte her. Så nu så jeg dig her. Så nu så jeg dig her. Det var rød prik. Det var godt. Kan I godt lugte de der tykke ting? Kan I godt lugte, de er i rummet? Ikke også? I leder efter dem. Det er heller ikke fair. Skal mor finde dem frem igen? Skal mor være den søde og finde dem igen? Hva? Prøv vent lidt. Så skal jeg lige hente dem igen. Godt. Så var de der. Så var de der. Dem, jeg havde stjålet fra jer. Det er den, der allerede er tykket på. Så det vil sige, hvis der er en, der har tykket på en, så er det den, de alle sammen vil have. Tag en af de andre. Og de stjæler fra hinanden med arme og ben, og derfor så finder de også ud af, der er kun en måde at sikre sig, at det ikke bliver stjålen, og det er ved at skrue bissen på og knurre af hinanden, og måske bide efter hinanden for at sige, hold dig væk. Og det er altså helt naturligt. Vi prøver at undgå for meget ballade ved, at der altid, som I kan se, er nogen i overskud. Men det hjælper ikke altid, fordi det er den, der er tykket på, der smager bedst.